Og nu vi snakker om vand på fyld i vores varmeanlæg. Man kan lave det sådan. Vi skal koble slangen på outerventil, som placeres på brusvand. Bagefter vi kobler slangen på outerventil til vores kilde. Åbner ventilen på brusvand og åbner ventilen på kilden. Lille, stille og roligt. Og kigger vi på vores manometer. Tryk i vores varmeanlæg skal være 1 bar. Og når det er sådan, så lukker vi vores kuglehæng på kilden og kuglehæng på brusvand. Så bagefter vi kan tage slangen af, så er det jo det.